velkommen til den her video. I dag fortæller om, hvordan det er at gå på skole. Der er 2 piger fra vores hold, der gerne vil fortælle om galaksen. Hvor ligger galaksen? På første sal. Hvilke klasser går i galaksen? 0. til 1., 2. og 3. Man er lege med i galaksen. Plusser. Magneter. Perler. Abebuber. Lege med puder. I salen. Det her er abebuber. Her er tegnetingene. Nogle drenge på vores hold, der gerne fortælle om boldburet, og hvordan det er at være der og sådan noget. Vi skal tale om boldburet. Okay, boldburet, hvis I ikke ved, hvor det ligger, så ligger det lige oppe i hjørnet af gården. I gården så er det ikke alle, der har boldburet på den samme dag. For eksempel første klasse, de har det om mandagen. Okay. I boldburet, når man kommer ind, så er der mange forskellige lege, man kan lege. Man kan spille stikbold, man kan lege fangeleje, man kan spille fodbold, man kan spille håndbold, man kan spille basket, og man kan spille og man kan lave fangeleje, og man kan alle mulige ting. I første klasse, når vi har dagen i hvert fald, er der flest drenge inde i boldburet, fordi vi spiller mest fodbold i hvert fald. Og boldburet. Fordi så er et stik, hvis for eksempel der er en, der slår meget hårdt, så kan bolden gå over. Ja, så er det ikke så godt, fordi så har vi til sidst ikke nogen bold tilbage. Nu har vi nogle drenge fra vores hold, der gerne vil fortælle om gymnastiksalen. Hvordan er det at være nede i gym? Det er sjovt i det lille rum, men det er lidt kedeligt, når vi spiller fodbold. Jeg får altid ondt i min fod, men det er sjovt i det lille rum, fordi man kan lege sjove lege med puderne og sådan noget. Eskild, hvor er det gym ligger henne på skolen? Det er nede under alt. Man skal bare gå ned ad trapper. Hvad laver man, når man har idræt? Så laver man en masse forskellige ting, men mest af det hele laver man stikbold, ikke? Jo. Yeah. Vi laver allermest stikbold, det gør vi hver gang. Yeah. Det er hadskab. Nu har vi nogle piger fra vores hold, der gerne fortælle om klasserne og hvordan det er gør i dem og sådan noget forskelligt. Jeg vil gerne tale om klasserne på Nørrebro Lille Skole. Hvordan er det at gå i 0. klasse? Meget dejligt. Man har 2 gode lærere, og så passer de meget godt. Hvilke fag har man i 0. klasse? Man har engelsk, matematik og kultur og natur og dansk og idræt. Hvor mange er I i klassen? Vi er 24. Sally, du skal tale om 1. klasse. Ja, jeg skal tale om min klasse, ja. Hvordan er det at gå i 1. klasse? Godt. Der er virkelig meget navn. Jeg vil også bare lige sige, at i 0. klasse, der har vi faktisk kun en sådan rigtig 0. klasse lærer. Hun hedder Thea. Nu skal vi tale lidt om min. Ja, alle sammen. Ingen af os går i min klasse, men jeg tror i hvert fald, at det er godt at være, at de har nogle søde lærere. Er man stor eller lille, når man går i 9. klasse? Meget ret stort, når man går i 9. klasse. Det er faktisk den største klasse, der er her. Vi har ikke sådan noget 0. V og 0. C. Vi
har kun en 0. klasse, en 1. klasse, en 2. klasse, en 3. klasse, og en 4. klasse, en 5. klasse, en 6. klasse, en 7. klasse, en 8. klasse, og en 9. klasse. For vores hold har vi nogle 3. klasser, der gerne vil fortælle om musiklokalet. Herinde ligger musiklokalet, hvor man synger kor og spiller på musik. Det her er vores musiklærer, som hedder Richard, og han er en ven til musik. Her kan man spille musik. Og vi er bare gode til at spille The Beatles. Og står guitaren. Der står klavererne. Og trommerne. Der er hele gården. Og her kan man kigge ind til, at man kan se andre lege, der nu er sådan det gym, der er derinde. Ja, man kan gå der og være legetøj, men det er der ikke lige nu. Ja. Og så er det lige under terrassen. Ja, terrassen. Tak fordi I så den her video. Håber I nød at lære lidt mere om skolen. Hej hej!